Jan, han ryger, han lugter, han lugter dig. Så var for billigt, du snakker. Jan, han lyder, som om man har røget 20 cc. Jan, han ryger, han lugter, han lugter dig. Så var for billigt, du snakker. Jan, han lyder, som om man har røget 20 cc. Jeg giver den ikke. Jeg bruger så i maven, mand. Ja, det kan man ikke gøre. Jeg kan lyde ligesom Camilla. Prøv efter lige en tid, da. Prøv at se. Ej, kæft, du må komme med dig. Altså, topmål. Jeg kan simpelthen ikke måle, at du ikke kan blive komiker. Det var en smertefuld, men komisk død af død af grin. Ja, det er det, det her stand-up. Han er jo sit-up. Ja, stand-up. Ej, nu er jeg ikke fandme at holde op. Prøv at se. Jan, han ryger, han lugter, han lugter dig. Hold nu kæft. Så var for billigt, du snakker. Jan, han lyder, som om man har røget 20 cc. Jan, han ryger, han lugter, han lugter dig. Hold nu kæft. Så var for billigt, du snakker. Jan, han lyder, som om man har røget 20 cc. Jeg giver den ikke, mand. Jeg bruger så i maven, mand. Ja, det kan man ikke gøre. Jeg kan lyde ligesom Camilla. Prøv efter lige en tid, da. Prøv at se. Ej, kæft, du må komme med dig. Altså, topmål. Jeg kan simpelthen ikke måle, at du ikke kan blive komiker. Det var en smertefuld, men komisk død af død af grin. Ja, det er det, det her stand-up. Han er jo sit-up. Ja, stand-up. Ej, nu er jeg ikke fandme at holde op. Prøv at se.